Halløjse gutter og guttender, velkommen til. Mit navn er Tonskold, og i dag står vi inde i Retail Tycoon, som er en tycoon, der handler om, at man skal have sin helt egen biks, og ham der over, ikke også? Han har en gigantisk biks, men Torten han starter hårdt ud, og derfor så har vi vores lille biks her. Men inden vi starter dagens afsnit, så skal vi have dagens kommentar. Og dagens kommentar, den kommer fra Sofus, og han spørger, kan du ikke spille Designet med V-Man? Og jeg har ikke spurgt ham. Men jeg ved det ikke, jeg kan ikke svare på det. Men i hvert fald, tak for spørgsmålet, og jeg håber lidt, du sådan fik et svar. Men i hvert fald, gutter og kuninder, det her det er vores biks. Eller det er i hvert fald det, I skulle tro, fordi det her det er faktisk ikke min biks. Det her over er min biks. Og den hedder Blue Castle, har alting, du har brug for. Og jeg har nemlig spillet det her en del før. Sådan ekstremt meget før. Og jeg har faktisk lavet sådan en kæmpe biks her. Fordi hvis vi tager heromme, så kan vi se, hvorfor løb jeg den vej rundt om. Så kan vi se, så har jeg bygget sådan et kæmpe kølerum, eller lignende, hvor man kan få alle mulige madvarer, og drikkevarer, og lignende, og noget slik, og noget, og alt muligt. Men så herinde, det er sådan set mit gamle område, det er, hvor der er sådan lidt rodet. Der er lidt dyr der, der er lidt smartphones, og alt muligt der, der er lidt smykker her, sådan lidt værd. Men gutter og gutinder, det handler om at have sin egen store, det her Retail Tycoon. Og jeg spillede det sådan set, da jeg startede på YouTube, der spillede jeg det. Men jeg har ikke spillet det i en video, og jeg tænkte lidt, jeg vil lave en video omkring det, fordi hvis I kan se her, så er jeg jo noget ekstremt langt. Og nogle af de første livestreams, jeg lavede, der spillede jeg det her. Og jeg håber, at nogle af jer kan genkende det. Hvis I kan genkende det, så hop da lige ned i beskrivelsen og skriv Torten, jeg var der dengang, hvor... Det vil i hvert fald være rart at vide. Men lad os se her. Okay. Så det vi skal nu, det er at supply, fordi jeg har ikke spillet det her i et halvt år snart. Så jeg skal lige ind og finde ud af, hvordan vi gør tingene. Okay, lad os se her. Supplies, som I kan se, så har vi det her, det antal, man har af en genstand. Det her, det er, hvad de koster for os at købe. Og det her, det er, hvad vi sælger dem for. Og så kan I se, så er der alt muligt forskelligt. Og det her har vi ikke mere i. Så simpelthen, så order vi 10 hjem af dem. Bum, bum, bum. Og 10 hjem af dem. Okay, vi har ikke flere penge. Men, fister. Hallo. Det der, det er en røver. Og så skal man stoppe og surfe. Åh nej, vi er nødt til at clean det her op, fordi vi har åbenbart ikke nogen. Nu skal jeg lige se, hvor er vores medarbejdere? Hallo, hvor er vores medarbejdere? De kan ikke bare gå rundt. Ej, ja. Men prøv at se vores shop. Indtil videre, så synes jeg faktisk, den er meget... den er meget god, synes jeg, shoppen her. Åh nej, der er også spildt her. Fordi det handler simpelthen om, at jeg prøver ligesom at bygge sådan en kæmpe... forestil jer et store center, eller en Bilka, eller... noget i den stil. Det her tag, det skal vi fra resten have væk. Kan vi ikke lige gøre det? Det er noget med at build, er det ikke? Jo, det er det. Men nej, okay, build. Bulldozer. Så fjerner vi lige altså alt det her tag her. Og prøv at høre den lyd, der kommer hele tiden. Men det her tag har vi ikke brug for mere, fordi vi skal have noget højere tag. Og samtidig med det, så skal vi altså også have bygget nogle nye rum med flere standere. Det var forkert. Og X to cancel. Nej, sådan. Ja, okay. Men så... nej. Gå væk med dig. I skal lade være med at spille alle de ting der. Men vi har nogle workers her. Fordi vi skal ikke gøre det helt selv. Og der er 4 restockers. Og så lad os lige se her. Så skal vi have en janitor. Ja. Janitor. Nice. Fordi de her restockers, de går herude på lageret. Fordi jeg har nemlig 2 lager. Og det her, det er lager 1. Og her har vi alle tingene, vi kan have. Og lager 2, det er herhenne i den anden side. De er totalt ens. De her, de er sådan set bare spejlvendt. Så her er lager 2, og vi skal lige have penge. Fordi de her pengetræer, dem får man, når man unlocker et eller andet. Jeg kan ikke huske, hvad det er. Men vores rating, det er 5 stjerner, og det er jeg mega glad for. Og så ud over det, så har vi 2 kontorer. En her og en her. Hvor man kan sidde og hygge og tale med ham, der står bag disken. Blandt andet Tordenskjold. Og lad os lige se her. Og der er faktisk nogen, der kan arbejde herinde bagved. De hedder managers. Men jeg tænker lidt, før vi hyrer en manager eller to. Så, og managers, de sørger for at have alle ting i stok.
Det vil sige supplies. De sørger for, at alle de her ting i stok, og sørger for, at de aldrig løber ud. Blandt andet som de gør nu her, hvor Torben han bare glemmer at købe tingene. Men de dyre ting, de er hernede, de koster 150 stykket, og ja, de er ret dyre. Lad os lige se her. Jeg kan godt lide sådan at have cirka 20 af hver ting. Og hvis det er små ting, som f.eks. æbler og mad, så kan jeg godt lide at have meget mere, fordi det er noget af det, der ryger ud hurtigst. Der er spild der igen, hallo? Har jeg ikke? Dig der, du skal ikke være herinde. Men gutter og gutinder, det er sådan, lad os sige, fødevarer og sådan noget, det sælges meget oftere end f.eks. en iPad eller en mobil. Det er ligesom i virkeligheden, fungerer det sådan. Nej, der er også spild her. Hallo, I kan ikke bare spilde alle mulige ting. Mange penge har vi. Vi har 2.800. Man får ikke så hurtigt penge i det her spil, men jeg tænker, at det vi skal prøve nu, det er, at vi skal ikke lave tag på det her, fordi det tager alt for mange penge, synes jeg selv. Så det vi skal prøve, det er at lave en ny afdeling. Og jeg tænker lidt, jeg ved ikke, her har vi tøjafdeling. Mm-hmm. Her har vi fødevarer, hvad lige vil sige. Her har vi... Fister. Hallo, røveren. Man skal huske at arrestere røveren, fordi man kan godt få sådan nogle vagter. Men jeg synes ikke, det er pengene værd, fordi de koster nemlig også penge, som generelt de der vagter. Lad os lige se her. Supplies. Lige tjekker. Okay, alt det er stokket op. Nice. Godt. Det vi så skal nu, det er, at vi skal lave en ny afdeling. Og jeg tror, den skal gå herfra og hertil. Fordi så laver vi så nogle bokse i det her store center af en art. Så laver vi sådan bokse. Men jeg ved ikke lige helt. Lad os lige se. Build. Check. Og så kan I se, så er der nogen, hvor høje de skal være, så koster de ekstra, så koster det lidt ekstra, hvis de skal være højere, det er sådan ren logik. Lad os lige se her, den skal faktisk være højere. Build, 20, prøv at se, så ændrer de sig, det har jeg faktisk glemt alt om. Nice, okay, så det vi gerne vil have, tænker lidt, det er, at vi vil gerne have, der skal være noget her, og her tænker lidt. Jeg tænker faktisk lidt, det vi gør, det er, at vi laver noget lignende det her. Fordi så kommer de gående herfra, så kan de gå herind, og så er der lidt her og lidt herhenne. Det tænker jeg faktisk er meget fint. Så skal vi bare have nogle væg her, lad os lige. Hvad koster væg? Og det skal gerne være glasvæg, fordi Torben, han kan godt lide, eller skal det være glasvæg? Jeg kan meget godt lide glasvæg. Det skal ikke være nogen liv, eller hvad man kan sige. Men jeg ved ikke helt, om jeg vil have glasvæg. Nej, det vil jeg ikke. Jeg vil ikke have glasvæg, fordi op af glasvæg, så synes jeg ikke, man kan stille sådan noget som reoler og sådan noget. Lige placere det der, og det der. Nice! Så har vi bygget det. Men som I kan se, så koster det altså en lille smule at bygge sådan alle ting generelt. Så lad os lige se her. Supply. Er det suppleret op? Vi kan købe nogle flere t-shirts, og vi kan købe nogle instrumenter, har vi ikke sådan brug for, synes jeg selv. Det har vi ikke sådan særlig meget brug for. Men jeg tænker, det vi lige prøver, det er lige at clean up, fordi den der janitor, vi har, den sørger ikke for særlig meget, må jeg nok lige hilse at sige. Nej, og det her, det skal også, der er alt muligt, der skrues op, det er helt forfærdeligt jo. Man efterlader det her område i 2 sekunder, og så er der bare alt muligt, man skal rydde op. Det er simpelthen for dårligt, det er det. Lad os lige se her, sådan der. Nice, er der mere? Nej, ikke umiddelbart. Okay, så kan vi gå tilbage til arbejdet. Det næste vi skal have, det er, at vi skal have gulv ind her. Fordi jeg tænker lidt, at vi skal prøve at lave det rum, der er her og her først. Fordi det er helt klart billigst, hvis man tænker på, her skal der gulv over det hele blandt andet. Lad os lige se her. Okay, build. Og så er der forskellige gulv hernede, og marble floor, det er nok det, der koster mest. Men i sidste ende, så vil jeg gerne have marble floor. Eller vil jeg det? Nu skal jeg lige tjekke. Fordi jeg mener, at jeg har marble floor herinde. Nej, det har jeg faktisk ikke engang. Okay, men i sidste ende vil jeg gerne have marble floor, fordi det er da helt klart det pæneste, men lad os lige se. Det var ikke der, det var build, check, så vil vi gerne have det der stone her. Og så hvis vi bygger det, så kan I se, at pengene de går ned ret hurtigt, fordi hver stone det koster 200, det vil sige 10 af de her, det vil sige 2 rækker, det koster 2000. Og det er altså rimelig mange. Faktisk mindre, der er 7 herinde, er der ikke? 6 eller 7 i hvert fald. Mange penge har vi. Vi har 1400, så vi kunne godt bygge lidt mere, men det jeg tænker vi skal gøre, det er at prøve at sætte nogle vægge op i stedet for. Ej, prøv at se, der er beskidt over det hele. Der er beskidt over det hele.
Vi har brug for flere janitors. Det er det, vi har. Okay, workers. Janitors. Janitors, de gør så det rent nemlig. Og prøv at se. Ja, ja, ja. Se, den fejrer det op. Det er godt at se. Endelig en janitor, der kan finde ud af noget. Lad os lige se her. Okay. Så vil vi meget gerne have en væg her, tænker jeg. Ja, vi vil meget gerne have en væg her. Det skal være glas, fordi det er midt i selve, hvad skal man sige. Det er midt i selve bygningen, kan man godt kalde det. Og derfor så skal der være glas, synes jeg selv. Og build. Aha. Glasvæg. Aha. Og væg der. Og væg der. Væg der. Væg. Vi har ikke nok penge. Nej! Vi har ikke nok penge. Okay, gutter og gutinder. Det jeg gør. Nu kan jeg også se, hvordan alle tingene, hvis vi trykker. Hvad var det, vi trykker på? Det var, det var førende. Nej, det var det ikke. Det var, manage. Så kan I se, så står der om alt det i stock og sådan noget. For eksempel, så er 2930 her. Men gutter og gutinder, det jeg vil gøre nu, det er lige at tjene en del flere penge, så vi kan bygge videre på det her. Og så vender jeg tilbage i vores mega fede indkøbscenter. Så er jeg tilbage, gutter og gutinder, og som I kan se, så op i høje ånd, så har jeg altså tjent ca. 10.000. Men, udover at tjene 10.000, så har jeg altså også lige fyldt lidt op på, på det her stok. Åh, det der, det så I ikke. Hatte, de åbenbart rigtig, rigtig populære. Jeg forstår ikke lige, hvorfor det er tilfældet, men det er det altså. Men, jeg har overvejet lidt at flytte den her sektion herom et eller andet sted. Så vi får tøj og elektronik herom, tror jeg. Ellers så flytter tøj herind. Jeg tror faktisk, vi flytter tøj herind. Og så pets herind, fordi man kan nemt få pets. Prøv at se her. Man kan få dyr, og dyr tænker at flytte herind sammen med bildele, tror jeg. Jeg ved ikke rigtigt, hvordan jeg skal få det her til at gå op. Men det skal det jo nok. Men gutter og gutinder, det vi skal nu, det er, at vi skal bygge... Åh, der er lige lidt, vi skal cleane op der. Vi skal få bygget lidt mere, og vi skal blandt andet, nu skal lige se, have bygget det her gulv her, så lad os lige se, det var ikke den, det var build, jo, det var den. Og så stone. Kan man holde shift inde? Okay, men kan holde shift inde, så kan man blive ved med, okay, det havde jeg helt lemt. Sådan er bob, eller bum, hedder det ikke bob, bob. Det vi så skulle have herinde, det må så være tøj. Var det ikke det, vi blev enige om? Jo. Så hvis vi tager tøj herinde, nu skal jeg lige se. Så hvis vi trykker furnace, move, object, så skal vi lige rykke alt det herind, fordi derind, det har vi ikke brug for her. Sådan der, og sådan der, og sådan der. Godt. Så hele tøjkollektionen, den skal rykkes hele vejen herhen. Og sådan der. Mm-hmm. Og det jeg gjorde, det var simpelthen at sætte tøjet op af de her mure her. Og det må vi jo få gjort igen. Det burde ikke være så svært. Ja, der ser vi, at vi har nok plads til det. Mega fedt. Okay, og sådan er. Bum. Så har vi fået tøj, eller skoene rykket herind. Og så skal vi have tøj. Mm-hmm. Det her område, det er en lille smule større, det her område. En lille smule større er det. Og det gør jo også, at vi sådan kan have lidt mere rum til, og hvordan vi stiller tingene. Sådan er. Bum. Det her, det er vores tøjkollektion. Og der skal være hætte også. Selvfølgelig skal der være hætte. Sådan der hat der, og så skal vi også have nogle hatte, hvor skal flere mere hatte, vi skal have det her, eller her, vi tager hatte her, eller hvordan gør vi, jeg tror vi tager hatte herover, noget tøj herover af, ligger sådan der, ja, det her det ser bedre ud, synes jeg, og så måske med nogle hatte her også, måske, lad os lige se, hvis vi tager furnace, eller furniture, det er hvordan man tager det. Og så hat rack. Boom. Godt. Og så skal man nemlig ind. Nu skal jeg vise jer noget. Man skal nemlig ind her. Det er supply. Nej, det er manage. Så skal man trykke på den her, og så skal man sætte hatte til, at det er der, der skal være hatte. Godt. Nice. Så har vi hatte her, og vi har ikke særlig nej. Vi havde en her også. Damn it. Lad os lige se. Move den. Den skal herover, fordi så har vi en del hatte her. Vi har noget tøj. Tøj, det kan vi godt stille sådan der. Mhm. Nej, sådan der. Sådan der skal det være. Okay. Så lad os se her. Nu har vi hatte her, og vi har sko herover. Mhm.
Jeg tror faktisk lidt, at det her rum så er færdigt. Så skal vi tænke lidt over, hvad vil vi gerne have i det her rum herovre? Og vi skal lige placere, placere nogle genstande her, sådan der. Godt, hvad skal der så være i det her rum? Det er et godt spørgsmål. Vi skal lige have cleanet det her, og det her. Nice, okay, det her rum, det vil jeg sådan set gerne have. Der skal være, hvad er det? Er det ikke sko? Nej, det er Xboxes og sådan noget. Og det kan være spilrummet. Ja, yeah, derovre, det skal være spil og alt muligt gøjl. Skulle det ikke? Jeg kan ikke huske det. Men i hvert fald, så ligger vi spil og alt muligt gøjl. Og der skal være noget det der. Jeg vil gerne forbi. Og så have spil her. Så hvis vi har spil her og konsoller herovre, det burde vi godt kunne klare. Og der er det bøger. Vi skal også have plads til bøger og alt muligt, men det skal ikke være herinde. Så det må vi lige få ændret på, hvad der er på de der. Og her er der legetøj. Legetøj kunne egentlig også godt være herinde, kunne det ikke? Hvis vi putter legetøj herinde også. Vi siger, at spil det skal være her på midten. Kunne det ikke være... Vi kalder det for en aktivitetshjørnet eller lignende, fordi så kan vi også have bøger derinde. Fordi det er også en... Nej, fordi så skal vi også have musik derinde, fordi musik er også en aktivitet. Ja, der er i hvert fald tipposer her. Er det ikke? Er det ikke tips? Det er tips. Jo, det er tips. Men det håber jeg, at der er derinde, eller så må vi lige få lagt dem derinde også. Lad os lige se. Dem skal blive erstattet, der skal vi noget nyt i. Men jeg tænker, vi skal købe noget furnace her. Og der skal være... skal det være dem der? Det skal være dem her. Nice. Okay. Så kører vi nogle af dem, og vi stiller sådan der ting helt herhen til. Aha. Godt. Så fjerner planten. Ej, man kan godt komme udenom. Okay. Så skal være noget af det der. Lad os lige se. Er der noget herinde, vi kan nupse? Det er der umiddelbart ikke. Nej. Okay. Så skal vi bare have en del af dem her. Shelves. Hylder. Simpelthen. Og det skal nok blive rart. Og sådan der, sådan der. Og den placerede forkert. Den drejer vi lige om lidt. Og sådan der. Perfekt. Så mangler vi en. Vi mangler en enkelt. Mange penge har vi. Vi har 12.000. What? Det skal nok blive sjovt. Og så manage. Der skal være... legetøj. Legetøj. Og legetøj. Der skal altså være legetøj i denne her. Og elektronik i denne her. Elektronik i denne her. Og elektronik i denne her. Okay, så skal vi have købt nogle ting her. Lad os lige se. De der, de skal supplies. Og det skal dem her også. Og dem her også. Og hatte, det skal de også. Hvor mange penge har vi? Vi har 6.000. Burde godt kunne købe en lille bitte smule. Sådan der. Okay. Så har vi... instrumenter vi også snart ud af. Så har vi simpelthen forordnet det her robot. Vi skal lige have cleanet her. Og jeg tænker lidt, for at man får nemmere ved at gå rundt. Så rykker vi alt det her. Så rykker vi lige det her, fordi det er ikke særlig smart, når man ikke kan komme rundt om tingene. Det er det altså ikke. Sådan der. Det ser egentlig meget smart ud, synes jeg. Vi skal dog have sat dem her til at være et eller andet. Så jeg tænker, spil heromme, bøger deromme. Er det ikke det, vi gør? Jo, det er det. Okay. Så hvis vi trykker manage. Det skal være videogames. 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 Nej, bøger. Og bøger. Sådan. Nice. Okay. Så mangler vi at købe nogle videogames, men har vi råd til det? Nej, vi har ikke sådan 100% råd til det, men lad os lige se, vi kan godt købe en lille smule. En lille smule videogames der. Nice. Okay, så nu har vi lavet et elektronikafdeling. Så det kommer til at være fryseafdeling, og der mangler faktisk chipsposer. Det må vi lige få ordnet. Eller jeg tænker lidt, chipsposer det må være herhenne imod kassen, fordi man bliver så lækker og sulten af at handle. Så det tænker jeg er en meget god idé, og den her, den skal også ændres til at være, bøger. Bøger, der, nice. Okay, så har vi elektronik her, tjek. Vi har legetøj her, tjek. Vi har sko og tøj her, tjek og hatte. Og car parts. Jeg tænker lidt, at bildele, instrumenter, bildele og instrumenter, det må være ved siden af hinanden, og så... Jewelry og smartphones, det må være ved siden af hinanden. Og så pets, det må være sådan en lille ting, ekstra ting vi har. Det er jo ikke fordi vi er en pet shop. Men det er jo sådan set nogenlunde det. Lad os se her. Okay.
mangler noget. Vi mangler lige at købe nogle instrumenter, og vi kan ikke købe hatte. Men jeg tænker lidt, det var det, vi nåede i dag. Kunne I lide dagens afsnit, så må I meget gerne smide det et like. Kunne I ikke lige smide dislike? Udover det, så fortæl mig ned i kommentarfeltet, om I gerne vil se endnu et afsnit af det her. Jeg kunne i hvert fald godt finde på at optage endnu et afsnit af det. Men udover det, så vil jeg bare sige tak, fordi I så med. Mit navn er Tonskold, og så ses vi bare en anden gang. Hej hej!